Hej med jer, og velkommen til dagens video. I dagens video, så vil jeg simpelthen rank op til Fania. Men inden det, så har jeg set, at Shadys har fået den anden YouTuber-hyt, der er her ved siden af. Så jeg har tænkt mig at give sådan de resterende ting, vi har, inden vi ranker op. Så det kan du lige se nogle clips af her. Jeg tænkte bare, at jeg kunne give sådan nogle af de resterende ting, som vi ikke rigtig kunne bruge, og som var fint nok at have. Så kunne jeg bare give det til en anden YouTuber her på strandet. Men nu skal du simpelthen se klippet, hvor jeg ranker op til Fania. Så nu tænker jeg bare ikke, at der er så meget andet, end at jeg skal klikke op, eller rank op. Jeg har de 20 mil. Og vil du rank op? Ja. Okay. Så er jeg simpelthen i Fania. Og jeg har aldrig været heroppe, ligesom jeg har aldrig været i Duro. Så det er lidt anderledes, og jeg vil prøve at se, om jeg kan finde mig rundt her på mappet. Og det vil måske cut til over nogle dage, eller nogle timer, eller hvad det nu lige skal være. Men ja, så må vi se, om jeg får skaffet nogle ting, eller sådan noget. Okay, mens I ikke lige så det, så har jeg tømt den her donator-kiste. Den var fyldt med alt muligt. Men vi har en masse gode forskellige fiskestinger. Så har vi lidt gode svær her. Der er lidt forskellige af dem. Og så har vi en masse gode ting her. Og der er sådan, så vi kan lave en masse forskellige IV-sko, hvilket er rimelig godt, tænker jeg, og det tror jeg, vi kan bruge. Og så er der også det i bukser, og ja, hjelme, hvis der ikke allerede er lidt IV, måske. Ja, der er en IV-hjelm der, og så er der vist lidt lag. Ja, så er der også lidt her. Så jeg tror, vi kan få rigtig meget IV lavet her, og så måske sælge det videre til nogen, der vil købe det. Og så er der også nogle enchantment bottles, og så lidt mad. Og ja, her, det var det her, vi fik fra Donator-kisten. Der er også bare lidt IV og repair gear. Ja, så er der en masse forskellige buer og PX's. Og så er der bare sådan en autosmelter her. Og så farmen. Det er faktisk lidt sindssygt. Men inden det, så skal jeg lige vise jer, at vi har vores sådan her helt eget fisksted her. Og ja, så er der lidt kage rundt omkring. Men så, hernede. Det her er, hvor alt det gode er. Lige her. Det her, det er farmen. Og så det er altså simpelthen to lag af. Det er rimelig sindssygt godt. Så jeg tror, at det vil være måske en hurtig vej op fra Fania. Og ja. Og vi fik simpelthen 6 stacks weed og 8 for det, for at høste en fuld celle. Så jeg tænker bare, at når vi har... Ja, hvis vi bliver ved med at gøre det, så kan vi i hvert fald få en masse stack haybales rigtig hurtigt. Forhåbentlig vil det næste klip cut til, at vi er blevet lidt rigere og måske har lidt flere ting herinde, selvom vi faktisk er rigtig rige bare at købe den her celle. Det her, det er faktisk en sindssyg start. Vi har lige rated de andre YouTuber-celler for at se, hvad de havde. Og de havde, jeg tror det var her... Ja, de havde en masse forskellige sko, som vi simpelthen kan lave om til, ja... Ja, Pratt EV-sko. Og ja, alt sådan noget. Så det er rimelig fedt, og de havde også en masse tre bukser. Og så fik vi også lige farmet de andre celler. Så det går rigtig godt lige nu. Og jeg tror snart, at jeg vil lige lave, eller på den næste scene, det kommer i hvert fald til at være en træmine timelapse, hvor jeg, ja, miner en masse træ og forklarer den her quiz, der er. Hvis I gerne vil donere til min celle, så kan I simpelthen gøre det lige herover over PvP-farmen. Der er min celle, eller ja, vi ved faktisk ikke om, hvad det er endnu, for den resetter rimelig hurtigt. Men ja, så er min celle lige her. Ja, så kan du bare gå og droppe noget i hopperen. Og så vil jeg kigge det sådan hver video og se, hvad jeg har fået. Og ja, alt er noget forskelligt.
Okay, ja, timelapsen kørte lige ved, ja, omkring de tre stacks. Men jeg har simpelthen fået de 10 stacks nu, så jeg tænker simpelthen, at jeg skal sige ja til Henrik. Okay, ja, og jeg fik min 32 haybales. Så jeg tænker lige, at jeg går over med det i cellen. Noget, der faktisk er ekstra fedt, det er, at vi har vores PvP-farm heroppe. Eller ikke vores PvP-farm, men en PvP-farm heroppe. Hvor ja, det er så nemt at komme hen og ja, tage tingene. Og så tror jeg, det var lige hernede. Okay. Men ja, lige der, der har vi vores eget fiskested. Hvilket også er meget fedt. Så der kan man ja, bare stå og fiske for stringer eller sådan noget. Meget nemt i hvert fald. Hvis du godt kunne lide dagens video, må du meget gerne like og subscribe, så vi kan ramme de 5 likes. Og husk, hvis du gerne vil donere til mig, så kan du lægge det eller smide det i hopperen ude foran min YouTuber-celle. Og hvis der ikke er så meget, eller jeg har ikke så meget andet at sige, end lad os bare ses i min næste video. Hvis du simpelthen vil se nogle af mine andre videoer, så kan du klikke her til højre, hvor jeg har min seneste strandede video. Og så kan du klikke her til venstre, hvor jeg anmelder på PMC. Hej hej!